Nu dør jeg. Nu dør jeg. Hej alle sammen, jeg hedder Diana, og i dag skal jeg spille en rigtig uhyggelig gyserspil, som hedder Five Nights at Freddy's. Det er sådan en gyserspil, hvor man sidder på sådan en pizza-restaurant. Så kommer sådan nogle tidspunkter, kommer sådan nogle robotter, som er sådan noget med dyr og robotter og sådan noget. Så skal man prøve at overleve indtil det bliver sex, eller sådan noget. Og hvis man ikke overlever, så hopper sådan en dyr ind og skræmmer og skriger. Første nat. Fuck dig, Freddy! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Jamen så har jeg prøvet at spille Five Nights at Freddy's. Hold kæft, jeg blev pisse bange. Altså, mine hænder ryster, og jeg sveder, jeg skriger næsten. Jeg overlevede. Så vil jeg gerne sige, at jeg giver en 6 stjerner, fordi det her, det bliver man virkelig, virkelig skræmt af. Altså, og jeg har ønsket det så længe at spille det spil, så jeg er rigtig glad for, at jeg har gjort det nu, og jeg giver en 6 stjerner.